2, 1. Ud af sok, ud af sok. Hvad sker der med ring der? Rul nu. Kom nu. Ej, hvor var det dårligt rykket af Rossen, det der. Over. Han har ekstra færdighed. Jeg har brugt en god. Tænk noget, der kommer en pound. Og klar til waves. Kommer hånd på tank. Tugskolon. Kom og pound dem lidt, så spread out, og Questo bruger din helt tight lidt tidligt, så den kommer op til sidst. Runes, husk at være spread. Husk at være spread. Runes. Der kommer tankhånd her nu, så kom ind på blå og vær klar til Dragon Hands. Så tank ud af Pokémon Coolon. Jeg fik brugt en fucking Warlock på det. Så. Der kommer Empowered Explosive Runes her om lidt. Tænker jeg, hvad er det? Bred ud. Du skal være spread. Rest. Jeg skal nok tage det der, bro. Du skal være spread. Du skal være spread stream. Og der er 10 sekunder til at Dragon Hand. Det vil sige efter den her. Ind og stack på blå. Kør det PS-ring. Pink. Mere eller mindre det hele er blevet brugt det her, tror jeg. Du skal være spread ud. Jox, du må gerne bruge Rallying Cry på næste pound. Yep. Det er nu. Der kommer normale runes om 10. Hvad ved? Husk på healing tonics. Super. Normale runes kommer her med. Eller ikke power runes, undskyld. Og så vær klar Og så løber vi. Doom har ikke noget. Vær klar til at løbe ned den anden ende. Og husk at hjælpe med de her runes, dreng. De er vigtige. Vær klar til at løbe ned den anden ende. Og en sack nu. Det er nu. Ned den anden ende. Raw. Mener jeg. Så dodge de her waves her, og så kør bossen. Husk at pot igen, hvis jeg ikke har gjort det nu. Jeg er Pokémon Sack. Nej, ikke nogen. Kom pound dem lidt. Hvis du bruger din side. Husk at være spread. Tænk på Klart, hinanden, det er dreng. klart. Pound. Husk at bruge healing tons, hvis jeg ikke har gjort det nu. Executor. Yeah, Nice. Hvad er Svend lige med loot, indtil vi har fået screenshot? Godt. Hvis der er nogen, der kan bruge de shoulders der, hvis de er beast til nogen. Men fik Warford socket med Tetra